før vi fik den her løsning, der brugte vi rigtig meget tid på, på manuelt arbejde omkring billedhåndtering. Det var især administrative processer, hvor at, vores administrative folk de sad og lagde billeder ind i mapper og kopierede 5 billeder fra et SD-kort over i en mappe og gik videre til næste container. De brugte op imod, jeg tænker, 2 timer om dagen. Og med den her løsning, der kan vi altså der kan faktisk skære de der 2 timer fuldstændig væk. Så tager jeg stadig af præfix. Og så skulle den jo helst selv identificere det. Det har den så også gjort. Og så trykker jeg af det her billede her. Dernede. Hvis nu det var døren her igen, så tager jeg et billede af, hvor skaden nu ville være. Ellers så er det jo bare finish her, og så er den klar til den næste container. Med det er, at jeg står her for at få flow til at køre herude. Lige omkring et par timers arbejde, vi slipper for der. Plus at den person, som går og tager billederne ud, ved lige præcis, hvor han... Altså, han kan få det hele med fra starten af. Administrativt, så kan jeg sige, meget nemmere. Det er jo nemt. Altså, herinde er det nemt. De har alle medlemmerne. De er døbt. Det har jo sparet os minimum 2 timer om dagen. Bare det der med, at man ikke skal putte det i mapper selv, at det selv kommer derhen, hvor det skal. Det er jo, altså det er jo det, hvor vi vil blive kvalt af. Altså det tog alt for lang tid.